Hello. Den, jeg skyder mit dyk. Det skyder mig, jeg ved. Jeg vil Star Wars Battlefront alene. Ja, okay. Jeg troede, du havde det sjovt med at spille det andet spil. Den, jeg skal droppe det med. Jamen, jeg tror ikke, at vi vinder i klub 3. Jeg tror, jeg skal op i stuen, så jeg kan holde ud. Så jeg ikke får lige. Jeg var skadet på. Jeg kan godt tænde en bil. Vi mangler bare brætspil. Jeg kan bare ud. Jeg har fucking mange brætspil. No problem. Hvad vil vi gerne spille? Jeg tager poker og sådan noget med, så kan vi også spille om lidt penge. Det er fandme ikke spille penge. Ja, så kan vi også spille om lidt snus, sagde jeg. Okay, jeg vil spille med snus. Kan I jo bytte plads med dem, tror jeg. Kan I jo bytte plads med dem, tror jeg. Hvad er det, I ser spiller til, eller hvordan? Wingman. Hvad fanden er det? Counter-Strike, det lyder 2v2 nu. Nåååå. Den er Morty! Har du slået en af dem ihjel, eller? Nå, okay. Nå, her er bum. Ja, det er dig, der. Ned eller op? Hvordan tror du, jeg har det så? Jeg har spillet 3v3. Var der ikke noget der, Danny? Var det over mig? Kan man ikke spille 3v3 i det? Nej. Nej. Man kan godt tage det med. Men fuck, jeg har ikke spillet mere. Jeg skulle have blivet skålet der. Jeg har alt for dårlig net. Jeg har fået alt for dårlig net til det. Er det ikke så godt, dog? Nej, det er det ikke. Vi er i sparetid og lige pt. Togge. Come on, let's go! Nej. Jeg skal lige sidde og have lidt selvmeldighed. Jeg blev skudt efter det. Da jeg blev skudt efter! Han er ude for en autosniper igen. Go, go, go! Oh, nu, de bliver forvirret, så. Der er en lige derovre. Jeg stod og spreder ham i hovedet. Jeg har fået et nyt brætspiller, vi står. Hvad er det for en brætspil, tror jeg? Nej, det er garanteret super fedt. Hallo, partners er lige her, og jeg tager også Matador med, og jeg tager også Cluedo med, og jeg tager det hele med. Bedsevisser. Ej, bedsevisser, det har jeg dårlig erfaring med. Åh, det er bedsevisser. Det er fordi, du er en af dem, der kan få at svare på tingene. Det er i hvert fald en eller to. Det er i hvert fald også en nu. Der var en uden for 40 minutter. Jeg er ikke en tændspil Matador. Jeg er enig. Så lad os blive uvenner over Matador. Det er jeg klar på. Ja, jeg vil godt have det tændspil Matador. Ja, så man bare sidder og fucking sur på hinanden. Jeg får fucking mange penge. Den er de begge to døde. Hallo, Tugge og Danny, hvornår kan I køre? Så tager vi en kebab i hånden. Kebab? Ja. Yeah. Vi har slet ikke spist endnu. Nej, men ja, vi kommer med kebab og tæer. Nå, kebab og tæer.
Jeg købte den fra mig. Den er fast, jeg dør nu. Okay, den her bomber ind i huset. Nej, det, han er udenfor den sidste. Jeg har lige set. Han var inde lige der. Hvis han var inde i stenen, er det... Danny, hvor er han? Hallo. Der kunne også søge 7-3 den anden vej, hvis vi havde spillet bedre hele vejen, Danny. Move it, move it. I am the one, don't wait a ton, don't need a gun to get respect out on the street. Jamen, jeg så dem ikke, jeg er klar, hvad den information er der. Det er sjældent dangerous, det der du har i dem. Åh, vi kunne også tage whips. Nå, nej, det kan vi ikke. Det er Frederik, der har det. Danny, den der dør var den åbent hele tiden. Danny, den der dør! Han kom ind ad den dør, Danny. Jeg rammer ingenting. Jeg ramte ham. Han er crazy. Oh shit. Ah! Hvor er pan? Hvor er pan? Jeg synes heller ikke, det er helt okay. Det er en ret dårlig undskyldning, er det ikke det? Hvordan? Hvorfor skriver sådan, hvis I kører helt til Aalborg? Det er fordi, når man først er på motorvejen, så er det svært at stoppe. Det er fordi, når man skal ud til iPhone, så skal man næsten til Aalborg. Åh, ja, det er rigtigt. Sjov på den måde. Sindssygt. Den i den taktik, den var jeg helt vildt hype på. Ja, det var mig, Danny. Okay, Danny, er vi klar på det her?
skal vi gøre det begge to, eller hvad? Shot hit shot though. Get in me, dude. You say him or Ivy, Danny? Jeg tjekker alle sider. Eller så var han aldrig Ivy. Ja, det var det, der var meningen med det her spil, Danny. Nej, jeg går... Der står en på side. Jeg har lige ansigtet, Danny. Fuck, hvor er det dejligt! Ish. Sker der noget? Jeg ved ikke helt med Tuga og Danny, jeg tror det. Er der ikke meget kommunikation? Jo, jeg hæpper på dem. Den er slikket ind om. Jeg tror, jeg tager bare handler ind, så... Må I skrive, hvad planen er? Jeg synes, vi skal lave suppe. Vi fik suppe i går, Tuga. Den, jeg havde i vinduet! Planen er hotdogs i dag. Jeg synes, vi skal lave en suppe. Tog det planen er fandme hotdogs i dag. Vi fik hotdogs i går. Det er så slet. Yes! Den, jeg blev sådan nødt til at misse lidt, fordi det var, du skulle knife ham. Jeg var faktisk sådan lidt... Jeg var lige ved at sige. Den, jeg slår mig ihjel snart, skønt dig. Så tænker jeg bare, okay, jeg bliver nødt til at tank. Jeg gør det. Play big or play home. Jeg troede, jeg havde bum. Jeg er inde nu. Jeg kunne ikke slå mig ihjel! Jeg skulle godt slå mig ihjel.
Godt. Svært op. Jeg er nervøs. Jeg har plantet dem. Han er lige gået op. Han er herude. Han er nede ved der, hvor det er op. Yes. Jeg skulle have sat den så tæt på væggen, jeg skulle lige have haft den lige. Så hvis man lige har en centimeter ud. Jeg tror, de har fart på dem her. De er lavet ude med englerne. Det skal du være okay. Hvis så er noget, du skal betale hver måned, eller når du har hele tiden. For 10 kroner. Og så rammer man bare i hovedet. Faktisk skal jeg have det. Men der er en, der allerede herude. Jeg kigger begge to herude, den. Jeg tror sgu knife, det er lidt af en dream. Eller...
jeg synes jeg godt. Ja. Okay. Skal vi bytte? Okay, det er godt. Han har 9 HP om dig. Godt. Sådan den, han skal bare prøve. Han ser godt den der. These fellows are gonna regret waking up this morning. Throwing smoke. Deploying flashbang. Grenade out. Lol. Throwing flashbang. Okay, I'll be up, so. Go, go, go. Terrorists win. Bingo, bango, bongo, bish, bash, bosh. Moi pun. Nå. Er det mig, der skal køre? Må jeg godt låne en bil? Den her burde også gå i bad og sådan noget. Den burde gå i bad og sådan noget. Ja, ikke? Har du været i bad, Donny? Hva? Hvorfor det? Var du blevet træt af ham, eller var det godt nok, han var der? Så hvad? Så han skal slække rejse i dag. Det er så tungt. Flyet kommer først i morgen. Skal han så, hvor flyver han hen? Hvad laver han i skole eller sådan noget? Altså det, er det ikke sådan noget? Det er sådan en træhytte eller sådan noget. Jeg mener, sådan en jordhule. Eller har de rigtige skoler dernede? Ej, det er sådan en lyd, ikke? Den hedder lærerhytte. Jamen, lærer det jo bare... Nu er det her med det.
Jeg skal køre til Aarhus. Spil brætspil hjemme ved fodet. Spil brætspil hjemme ved fodet, tror jeg. Brætspil. Fodets nye lejlighed. Ja. Vi sidder i Aarhus. Skyby-parken. Kender I det? Ja, okay. Jamen, det kan være, at de andre ved, hvor det er. Han har lejet. Det er, jeg regner med. Fordi jeg tror, jeg skal et par stykker med. Derfor jeg godt vil have din. Hvad? De andre har ikke biler. I øjeblikket. Valle, skal du med? Ja. Den er de stærke, dem her. Ja, men det var fordi jeg ikke havde lyst til at plante den. Ved du hvad sker, hvis man ikke har lyst til at plante bomben, Danny? Så planter man den ikke. Nej. De skyder bare sådan altid. Så er han bagfra allerede. Hvad? Nogle 7-8. Så er der 4 for ham dernede. Han kan du sætte godt tilbage. Er der slået en anden ihjel, Danny? What? Du er da helt crazy. Ja, okay. Det jeg snakkede om i går, der havde den, jeg mødte i Vorbas i går. Han ville lade sig til, så sagde han, jeg skal have skrevet logo rundt om halsen. Sådan en logo. Det ved jeg, hvorfor vil du have skrevet logo? Så sagde han, det betyder vist nok, det betyder syg hovedet på mexikansk. Så du fordi det var det hele, det var forkert. Det betyder ikke syg i hovedet, det betyder mere syg. Det er sådan lidt skør-agtigt, men jeg ved godt, det er ham, der skal passe på mig. Du. Jeg kommer sgu nok bagfra, fordi han er syg ude. Tror du, han saver? Singing yippee-yippee-yippee-ki-yay. Oh,
faktisk lidt bange for den her ved Peter, der. Wow, de er hele tiden bag mig! Og den er jeg nede i vores slot. Et sted, men han bevæger sig hurtigt, Daniel. Okay, if we take half a shot down, he's got the TP he can go. Då har jag too fast. Would you? I need to be faster, stronger. I need to get stronger than you. Jeg har skudt ham i hovedet med UMP. Yes. Ja. Hvor du har tænkt, du vil sige. Jeg har kun et kill, ellers synes jeg, at det meget godt. Så jeg har sådan en feeling af, at det skulle gå udmærket. Din, begge to er nede i M1. Hvor dør de aldrig? Hvor dør de ikke? Hvor meget skadet du? Oh god, han havde 8 liv tilbage. Nej, 6. For helvede. Okay, jeg rusher et eller andet sted. De kan bare ikke, man kan aldrig komme her hurtigere hen, end de kan. De sagde dem hurtigt ud, hvis de vil. Så de er begge to i main. Biggest player though. Sounds just really. Yeah, leave the season. Scout. Okay, they come not even now. Scout hold it. Okay, ten. Jeg kan heller ikke se mig. Jo, de er nede i spawn stadig. Hva? Åh, Danny, hvad? Hvordan gjorde du det, Danny? Den er fed, nemlig. Jeg har ikke penge til at give dig noget på tilbage. Det er absolut. Tak. Det er det der play, jeg lavede, der er 2-1 der før, ikke hvad? Jeg omringer den. Nå, jeg ser. Jeg
Han er stået nede i main. Nej! Det er særligt godt. Du ved, jeg beder ham out ved at lave en fake... Du ved, den i en... sådan for det til at lyde som om jeg var reloadet. Tak, Team Charity. Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves. Jeg har sin Ivy. Nej! Jo, det er fint. Hallo, Tuki. Ja? Jeg går i bad nu, og så er jeg klar, når du kommer. Okay, det er mig, der henter, eller? Ja. Helvede. Jeg kan også gøre et eller andet nice. Gør et eller andet nice, ja. Det kunne være fedt. Men jeg bruger lige 2 minutter på at gå i bad. Fuck, han bevæger så hurtigt. Nej. Chance. Du er ikke i bad, Tobi. KP og Bison. Den er en sæt. Jeg går bolle. Hvad? KP og Bison. Jo. Jeg spurgte, du ikke også skulle i bad. Jamen, jeg vil godt i bad. Sagde du også lige før? Jeg tror, de er ude. Nej, der kommer en. Hvorfor dør jeg så hurtigt hver gang? Hvad skal du med? Balde. Miki, Balde. Det var forår, så det var stadig lyst. Klokken den var 4:05. Og har løbet sådan lidt rundt. Jeg hader at løbe, så, så det var sådan lidt en, ja. Jeg prøvede sådan at trække tiden lidt ud, og stiller mig så ved en bænk for at strække ud. Hvorefter der kommer en mand over og spørger, om jeg har noget ild, og jeg forklarer ham sådan, det plejer jeg at have, men jeg har ikke lige nu for at prøve at løbe. Og, ja. Og han kommer så tættere og tættere på mig og griber sig fast om min hals. Og vi er klokken 4 om eftermiddagen, altså ja. Helt åben. Og der, og der var mennesker, altså, så det var et held, at der ikke for ham, at der ikke ja. Var nogen lige der. Og imens han så holder med den ene hånd omkring min hals, så trækker han en hobbykniv op af lommen, som han sådan skyder op
og sætter på mit bryst og siger, nu holder du bare din kæft. Og jeg altså, går sådan i panik indeni, men er jo klar over, at jeg går med den her peberspray og tænker, okay, nu er det nu. Så jeg griber den op af lommen og sprøjter ham i ansigtet og løber min vej. Den er meget tålet tilbage til KBH. Jeg tænker, skal vi fortsætte vores tur ned ad åen fra nogle år siden? Den dag. Når vi ikke får gjort alle de andre ting. Skal vi ikke gøre det? Ring den ud, Tobi. Hvad? Ring den ud. Ringer ud. Fingeren ud. Fingeren ud. Det er sådan noget, Johan og Jacob, de plejer at sige. Fingeren ud. Så jeg bliver nødt til at også putte fingeren ind, når, hvis jeg skal få den ud så mange gange. Så ind og ud med den og kom. Hvem kører nu? Hvem kører nu? Det gør du. Jeg er ikke typen, der bare sådan kører nu. Dude, vi kører nu. Og det er decided, det er mig, der kører. Måske Danny kan køre, det ved jeg ikke. Jeg kan ikke. Jeg kan godt køre. Jeg kan godt køre. Altså, jeg kan også godt køre, jeg skal bare låne en bil. Men hvornår er det, vi går efter at gå? Nu! Men skal vi ikke i bad først, Søren? Jeg har lige været i bad. Du sagde lige før, du gik i bad. Jeg er lige kommet ud af badet. Jeg har ikke været ude i badet nu. Nu! Så går jeg i bad igen. Ja, gør det. Okay. Okay, jeg går i bad. Jeg burde have kunne køre om et kvarters tid.
Hallo Tobi. Ja. Jeg er på vej i bad igen, skal du høre det? Ja, okay, jeg går også i bad nu så. Det er godt, Søren, det er god motivation. Ses.
Nej, nu har jeg været i bad igen. Boys.
Hallo? Hallo? Hallo?
Hallo. Jeg kører nu. Ses. Jeg ved ikke, hvad rækkefølge skal hente, Danny. Jeg skal også have balle med. Hvad? Jeg er jo sådan dig, balle. Så kan vi køre op på Evia-motorvejen. Hvad bagen, jeg mener. Det lyder meget godt. Ja. Ses.
Yeah, my goal was like for maybe, I guess the idea coming into this, they're heavy underdogs, so it's like nothing to lose. And then once you get close and realize, hold on, we could actually win this, that's when the pressure mounts. But Sunny with another. That's when the pressure mounts. Hold on, we could actually win this. That's when the pressure mounts. But Sunny with another headshot. Oh, that was so sick. I thought he was dead for sure. I'm like, okay, Scar's going to get a free. Thank you for subscribing to me. There was a bit of confusion about when I'd officially reach this figure and whether it would be immediately taken off me again, but I think I've finally reached 600,000 subscribers. Here you can see 600,000 squares to represent the accounts, not necessarily people, that have helped me to reach this figure. If you have a full HD screen, then it's this many white pixels. Which doesn't make it look like a lot, does it? It's also roughly how many seconds there are in a week, in case you wanted to know that. You probably didn't.
Doing this square visualization never gets old, but I do feel it's reached the stage where it looks like a sort of orangey mist, even when viewed at 4K. Time to upgrade to 8K then, I guess. But this video isn't just to inflate my EPing, and you're not just an orange square. So in a sort of connected vein, let's see why the weapons in CSGO aren't the same as how they are in real life. First off, the Glock in CSGO doesn't exist. Or rather, it's a combination of different Glock types. Get ready for a lot of numbers. The one in CSGO is small, the size of the Glock 26, which can only hold 10 rounds. For more ammo capacity, you'd be looking at something more like the Glock 17, which traditionally comes with a magazine that can hold 17 plus 1 in the barrel, but can also come in extended magazines, including a 19 plus 1 featured in the game, as well as an even larger 33 bullet size. The weapon in CSGO also looks a lot like the Glock 18, and although none of the weapons in real life support burst fire, the 18 is one of just a few pistols in the world that can be fully automatic. Look on YouTube for plenty of terrifying videos of Glocks acting like Uzis. I guess it would have been a little too overpowered for the terrorist's starting weapon. Fun fact, Saddam Hussein had a Glock 18, which was unloaded at the time of his capture. Not a mistake, but I wanted to show what the Mag 7 looks like with its stock and barrel, because it's kind of weird having seen it in its shortened CSGO state for so long. It originally required a massive 7.7 kilograms of pressure to pull the trigger, which was then later reduced to the industry standard of 3.5 kilograms. Which is good if your finger doesn't even lift, bro. Speaking of shotguns, almost everything about the sword-off is wrong. Shotguns are a bit OP in reality. They're devastating and can inflict damage far further than they can in computer games. Even the sword-off. But for balancing issues in games, their ranges and spreads are majorly nerfed. The sword-off in CSGO has it even worse than most. The pellets spread out very quickly and have a hard limit of 650 units. Beyond this, they disappear into nothingness, meaning that you won't even be able to hit the broadside of a barn. In its defense, the one in CSGO bucks the trend by carrying 7 shells, when in reality it can only carry 4 plus 1. I've wanted to get this out there for a long time, but an honorable mention to Half-Life 2's shotgun, which I still love for being better at ranges than most video game examples, but it's still not quite up to real life standards. Now the MP7. Games continue to class it as an SMG, even though in reality it's a little bit bigger. Still not up to the size of rifles, but it fits into a halfway category known as personal defense weapon. The P90 is another one. The MP7 fires bullets of a similar shape and characteristics to full-blown rifle bullets. Here are a number of different bullets and which weapons use them in real life. This one here is the 9mm, used in the P2000 and in SMGs such as the MP5 and 9. The ones on the left are 5.56 rounds, used in most CSGO rifles, whilst the blue-tipped ones in the middle are what the MP7 uses. In reality, the MP7 was designed to shoot through many types of armor and helmets, but in CSGO, it's been nerfed, probably to bring it down more in line with the rest of the SMG class. Also, the model in-game has its stock pushed in, which I've been assured you'd want to pull out before it goes off when in combat situations for increased stability. Valve probably left it retracted to look cooler. Oh, and the model in CSGO sports a 40-round magazine, but only holds 30. Valve, please fix. Next is the FAMAS. The fire rate is way off. At 667 RPM, the FAMAS is still one of CSGO's fastest shooting rifles. Hell, in burst mode this goes up to 800, which may be a nod towards how it performs in real life, where it fires somewhere between 900 and 1000 RPM. Once again, the magazine capacity is all wrong. The one used in CSGO should carry 30 rounds. And I agree with that, 25 is way too low. But apparently, the FAMAS is somehow even worse in real life than it is in CSGO. The M4A4 has a few problems too, because in reality, it doesn't exist. I'm not surprised by this, since it doesn't really exist in CSGO either. You can type give weapon underscore M4A4 all you like, nothing will happen. You can only get the M4A4 by typing give weapon M4A1, which also happens to be the weapon it looks most like in real life. M4A1 means Model 4 Alteration 1, so to get to the M4A4 we'd have to go through the second and third alterations first, which do exist and are marketed to the US civilian market by the manufacturer Bushmaster. But following extensive research, it doesn't look as though the M4A4 exists. Just so you know, the American Army is still using the M4A1 right now. And believe it or not, the ammo capacity on the M4A1 is wrong as well. Although you can get it in 20-round magazines in real life, the model shown in CSGO is a 30-round version. Saying that, the older 30-round magazines got unreliable after the first 20 rounds or so, so maybe the M4A1s in CSGO do have 30, but the last 10 can't be fired. And those are some of the things that you might not have known about the real-life versions of Counter-Strike weapons. Thank you to Skloot, a firearms enthusiast who came to me with a suggestion. You can check out his MP7 Ace using this link here. He helped me to structure this video and provided a lot of the information. If you'd like to know more, the trivia section of Counter-Strike's wiki lists a number of them for each weapon, as well as many that are already mentioned in this video. So yeah, thanks again, and...
Okay. Cool. No doubt. Great. Rule number three. Let's not have sex right away. Cool. No doubt. Good rule. No sex. Good rule. Great. Rule number three. Let's not have sex right away. Cool. No doubt. Good rule. No sex. Good rule.